Hvad så der, nu vi er, og jeg er klar med et nyt Lucky Island map Eller, det er selvfølgelig ikke oh, det mig, det er skræmmende det der Det er selvfølgelig ikke mig, der er klar med det, det er, hvad kan man sige, CubeCraft, der er klar med det øhm, Men jeg er i hvert fald klar til at spille det, og det er jeg, og det kan I ikke komme og tage fra Fordi jeg er klar, jeg er spændt som en flitsbue. eller hvad kan man sige, jeg ved det ikke Lige meget, videre det er lige meget alt det der, jeg lige sagde. Glem det, fordi det var underligt. Og det var det der også, jeg snakkede sådan der. Ved du hvad? Jeg vil, jeg vil blive død af en booty. Og det er ikke rart. Aldrig rart at dø til en boo. Og øh, så kan man sige, at jeg måske har placeret mit crafting table en lille smule uheldigt i forhold til det. Og øh, det kan jeg rette i. Og jeg ved ikke, er det meningen, man skal kunne gå ned? Fordi jeg har ikke nogen vej ned, har jeg det? Det har jeg. Mm -hmm. Fint nok. Men jeg har ikke spillet det her map før, som I nok også kan høre på det hele. Så er det ret nyt for mig, så øh, I må lige bære over med mig. Jeg prøver selvfølgelig at gøre det så godt jeg kan, og forsøger at få en sejr. Hvad kan jeg få her? Kan jeg få noget lækkert? Han er død i hvert fald. Kan man egentlig købe en død? Kan man købe en død? Nu tester jeg bare. Det er lidt skræmmende. Det kan man. Fint. Og mit crafting table er også væk. Hvad sker der altså? De, jeg tror, jeg bliver targetet. Folk går efter mig. De står og bare spænder deres buer, som... Øh, som, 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 kunne de ikke andet. Og det kan de måske heller ikke. Måske kan de, måske kan de ikke. Finde ud af, at vi kommer nok i nærkamp med på et tidspunkt. Forhåbentlig vinder vi det her map. Jeg ved også, der er et andet map. Der er en julemap, som vi prøver at forsøge og øh, komme til at spille lige om straks. Øh, efter det her map. Eller forhåbentlig er det ikke lige om straks. Fordi det vil jo så sige, at vi, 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 vi døde, kan man sige. Så, øh, så det, forhåbentlig er det ikke lige om lidt. Men øh, vi spiller det i hvert fald i dag. Så det, det, glæder, det glæder jeg mig til. Oh shit. Nå, jeg tror ikke han har flere pile. fint nok, så gør vi sådan her Kan vi godt lige risikere at dø her? Kan vi godt? Det gør vi ikke, fint Vi klarede frisag, og det er jeg glad for Øhm, hvad har vi af dig? Hvad kan vi købe af dig? Vi kan købe bukser, ved du hvad? Det er faktisk en god deal, tror jeg Fordi så får vi muligvis også mulighed for at købe noget nyt Ved du hvad? Lad mig have min villager være i fred Vi vil gerne lige stå og trade her Bare hammer mig Uden at du skal komme og blande dig har jeg, ikke, jeg vil virkelig gerne have et eller andet, jeg lige kunne skyde sted fordi ham der, han irriterer mig grænseløst. Nå, hvor er ham her, ham her, her crafting table, tak for det, og så skal vi have, vi skal have et svær, første prioritet, og hvad skal vi så have, skal vi så også have, skal vi have hjelm, tror jeg, skal vi have hjelm, fordi vi har bukser jo, eller skal vi lave diamond bukser, åh, oh, nu bliver jeg i tvivl, kom an på, hvad ham her har tilbydet, hvad har du at tilbyde nu, uh, oh. ikke dumt, ikke dumt, ikke dumt her, villager Så vi gerne imod Så tror jeg, vi laver vokse faktisk Og vi kan også gøre sådan her Nej, den, den, der, det, det er den anden vej rundt Lige meget Glem hvad jeg sagde Ved du hvad, det gør vi Vi gør sådan her Og sådan her Og sådan der Og sådan her Så tror jeg altså, vi er flyvende Og så skal vi også lige have lavet Hvor er du? Var det lige en på min ø? Eller var det bare mig, der så syner? Jeg tror, det var mig, der så syner Vi skal lige lave noget mad Lave en masse brood Broden Mahmoden her Og øh, vi er rimelig dårligt stillet Fordi der er nogen der har været inde i midt Og jeg går ud fra at der er noget lækkert inde i midt jeg Går i hvert fald ud fra at der er nogle lucky blocks øh, Eller det, det, ved jeg lidt der For jeg har set to derinde Men der er, må sikkert være, der er sikkert diamonds og sådan noget derinde øh, Og ham derovre han står bare og venter på mig Ved du hvad Så må han vente Fordi jeg har en plan Jeg har en plan og det er at enchante de her bukser Først og fremmest Sådan her Og ikke nok med det Så enchanter vi også mit svær Bum, Så kan han komme ind kan han. Og det er knockback det er, det er faktisk meget lækkert Det vil jeg næsten hellere have end, Når jeg ikke har bedre gear Så vil jeg hellere have det End jeg vil have sharpness To be honest Og oh, så spørgsmålet lidt her Wow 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 mate Mate er det virkelig det du har lyst til You don't fuck with me You don't fuck with me mate og specielt ikke med ham der, fordi han har, han har noget imod dig også. Ligesom jeg har noget imod dig. Og han har dobbelt, dobbelt TNT. Det er aldrig rart. Triple måske. Ham derovre, han var også med på den. De timer simpelthen. Timer simpelthen op mod mig. Kan de da ikke være bekendt? Ham der, jeg tror ikke, han har noget at gøre. Jeg tror, han bluffer. Jeg tror, han kører den helt store bluffer Reno. Han springer i hvert fald midten. Det er ikke rart. Det er ikke et rart syn, at han prøver at springe villagerne. Ved du hvad? Sådan her. Sådan gør vi sgu. Uh, man kan gå nedenunder. Hey! Det havde jeg aldrig vidst, hvis ham der ikke havde sprunget den. Og han tror, jeg er dernede. Så vi gør sådan her. Ej, oh, shit, mand. Tæt på. Close, close, close. Jeg kan ikke se, hvad for en vej han kigger. Han skinner helt, han skinner helt sort, mand. Jeg kan jo ikke se noget. Nå. Så gør vi lige sådan her. Holder vi lige ørerne åbne. Der er kun tre spillere tilbage. Holder vi lige ørerne åbne her. Sådan her. Kom så. Ja, tak. Så kan vi i hvert fald komme derned. Kom så. Ved du hvad? Vi prøver. Vi prøver. Vi, vi, vi satser her. Der er vand i hvert fald. Det er jo fint Det er fint Vi bliver ved med at være hernede For vi har købt en skål. Ej hvor er det genialt Hvor er det genialt tænkt Det var jo præcis det jeg vidste Jeg vidste jeg ville lave mulvarebetrækket her øh, Så jeg købte en skål. Ej det var jeg ikke klar over Men det er jo ret smart nu Det er Se i Det Er jo en rigtig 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 god ting Lige at have Sådan her hurtig skov her Hurtig pær Eller er den overhovedet hurtig Det ved jeg ikke Wow jeg har fucket op Jeg har fucket op To sekunder øh, Ej den er bare en breaking Men ved du hvad det er lige meget. Og den lukkeblok her Så længe den ikke får os op Det gør den ikke den giver os faktisk bare levels, det må den gerne Hvis det havde været sådan et sort hul der, så havde jeg Ja, så havde jeg været, så havde jeg været fucked Det, der, er, det, det vil jeg ikke lægge skjul på Så havde jeg skrevet som en lille pige Som en lille baby Væk Den vil skrige særlig meget, den er bare en lille en øh, pas Spørgsmål Ikke stil mig dem, fordi jeg kan ikke svare dem <laughs> Åbenbart Det går ikke så godt Jeg er lidt presset, jeg ved ikke om I kan høre det Det er ikke det er ikke en situation, jeg er vant til at være sådan under jorden her Det er ikke, det er ikke lige min stil Jeg er mere den der type der Frem og ud og erobre verden Men der er i hvert fald en der er død Og det er ham derovre Okay Ved du hvad? Lige snart ham der han går ind igen Så står vi på lur Ser vi hans name tag Så popper vi frem Og det gør vi nu For jeg kan se at han er På vej over Ja tak Åh oh, shit Okay Det her det bliver en hair fight Eller hvad eller hvad? Han er ude på kanten. Han er ude på dybt vand måske. Nej, det er han ikke. Bestemt ikke. Bestemt ikke. Bestemt ikke. Shit, jeg struggler. Jeg struggler. Sådan der Sådan der Åh oh, væk med mig Væk med mig Væk med mig herinde Væk med mig Op her op her Ja sådan der Please Bliv der Bliv der mm, Shit Okay To pile mere Sådan her Ej jeg skulle have taget knockback der Det var en fejl Det var en kæmpe brøller jeg lavede der Knockback havde været clutch der Så må vi prøve at få ham ud i sådan en situation igen Her. Sådan der, please Knockbacket, ja tak En sejre, stærkt Nå, skulle jeg have det det knockback tidligere Men øhm, det er lige meget når vi vinder jo Det var lige lidt for tæt Huha, uh nå, videre til Næste spil Jamen så fandt jeg da julemappet Jeg troede faktisk at det var, at jeg troede den hedder factory Jeg troede ikke at det var julemappet Men øhm, åbenbart var det det Jeg vidste der bare at jeg havde lige været inde og kigge på et tidspunkt Øh, har ikke spillet mappet? Jeg var bare lige inde og kigge, øh, og så jeg igen, fordi jeg tænkte, jeg vil hellere gøre det her i en video, men jeg kunne bare ikke huske, at den hed Factory, så jeg gik og tænkte, hvornår kommer der et eller andet med et julenavn? Men øh, det er jo så åbenbart en. Øh, det er så åbenbart Factory, de mener. Og I kan se, den er lidt ligesom øh, Eko-mappet, som jeg har spillet. Øh, lidt øh, samme stil, og øh, det, det er egentlig fint nok, ved du hvad? ved du hvad, vi går hurtigt over på en anden ø, tror jeg, hvis yes, vi lige kan komme til det. Er der flere Lucky Blocks, der må være en her, men det var der også. Hold afstand, ved du hvad. Sådan der, så går vi herop. Har han ham, har ham der noget? Han har ikke noget, han kan gøre noget med, som sådan. Så vi gør sådan her. Og så siger vi hej. Hej, mate. Men vi vil gerne, faktisk gerne have din ting. Kan du ikke lige komme herind? Åh, oh, nej. Det, det kan du lade være med. Du må ud. Du må ud. Du må ud. Du må ud. Du må, ud, du må fandme ud. Sådan der. Oh shit, mand. Der, hen, der kom jeg vist lige til at sige noget, jeg ikke skulle sige. Det må jeg undskylde. Prøv lige. Prøv at holde hold, hold, hold bandingen så langt ned som muligt. Uh, men uh, der, der var jeg sgu stresset. Der var jeg presset lige, lige til sidst. Uh, mere end jeg burde være. Huha. Jeg skulle bare have skubbet ham ud Men øh, det er jo lige meget Nu fik vi hans ting Så se i bakspejlet Var det faktisk en meget god beslutning af to der Klap dig selv på skulderen Nufi Ja tak Så har vi i hvert fald gjort det Og Hvad er det han laver med bøffen her Altså det ser jeg totalt underligt ud Det kan man selvfølgelig ikke se her Man kan vi se at den hopper Oink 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 Det er også lige meget Lige meget Videre Videre Og vi skal have lavet et Jeg ved ikke om vi laver et svær nu Når vi har en økse Om det er spild Eller vi skal lave et chessplate. Chessplate er ikke det vi skal lave i hvert fald Vi skal have et svær Fordi det er det, altså det jeg ser det er det, jeg synes, der er bedst. Jeg synes, det er bedst. Jeg ved godt, det er kontroversielt. Nogen siger, at jeg skal tage en økse, men det er fordi, at jeg synes selv, jeg er rimelig god til sådan at gå fra side til side, når jeg er pvp'er. Og det gør, at, øh, det gør, at det er svært for modstanderne at ramme, og jeg kan slå hurtigere og flere gange, fordi at jeg, øh, jeg bruger sværet. Så, øh, så betyder det ikke så meget, hvis jeg misser eller et eller andet. Så det er lidt derfor, jeg gør, som jeg gør. Øhm, lad være med at mig. Jeg lader være med at jeg ved, jeg ved, den er kontroversiel. Jeg ved, at det er, det er mange, der ikke, mange, der, mange, der stadig mener, at øksen er bedre. Jeg, eller, som mener øksen er bedre. Men jeg mener stadigvæk, fordi det var jo det, der var bedst eller først, Jeg mener stadig, at, øh, hvad kan man sige, sværet er bedst. Og øh, det er jo, det er det, der delte mening om. Det ved jeg godt. Sådan det. Ups. Det var i hvert fald fint, vi fik den. Den havde jeg håbet på, vi fik på et eller andet tidspunkt. Og vi har også en masse snowballs. Så det vi gør, det er, at vi skal lige have dræbt en eller anden med de her snibbold her. Det er nærmest et must. must. Oh shit, mand. Nu ved jeg godt, at jeg går mod min princip og bruger den her. Men altså, den der, den skal lige dræbes. Øh. Kan man dræbe dig med den her? Kan man dræbe dig med snibbold? Det heks. Ved du hvad? Hvor er du? Gå væk. Ved du hvad? Gå væk. Kom herhen og fight, eller gå væk. Lad være med at være en, øh, lad være med at være en witch bitch og bliv væk fra mig. Så kom og fight. Kom og fight. Øhm ved du hvad Vi lader den witch flyve Og oh, der var en chance jeg tog der Det var en meget unødvendig chance faktisk Rrr, Nej, jo kan man hurtigt Nå, lige meget Øhm, chestplate ikke? Må det ikke være det vi laver Det tror jeg Jeg tror det er chestplate vi laver Sådan der Og spis mad Også en vigtig del af det Og ham derinde, han må være lidt low lige nu Fordi han har lige været i fight Nej, de to derinde, ved du hvad dem, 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 Det må de lige om Det må de selv om De der to Fiddly hutter derinde de må gøre hvad de vil Så tager vi dem her imens Og arrows, ja tak Har ham der virkelig lige taget to ud med armor? Det er rimelig vildt, hvis han har det Det er flot gjort, flot gjort Man skulle tro, at han, han må være en ung nu Wow, den der, den var jeg lige ved at blive opfanget af Det er også det, den gør Den gør et eller andet ved øjet, den der Den tænker bare, nej, nice. se det er Men det er det bare ikke øhm, og så tror man, at man skal gå hen og tage dem Det skal man da være med Man skal tænke så virkelig godt om, inden man gør det Wow, oh, shit, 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 Hvad sker der der? Hvad sker der dog der? Nå, det var en blaze, og jeg troede lige, der var en efter mig Det havde været rimelig nederen. Eller det havde også været rimelig nederen, hvis jeg havde stået der, han havde skudt mig selvfølgelig Det havde været endnu mere øh. Så jeg slår billigt okay, kom nu, dræb den blaze Jeg skal have dræbt den der blaze der, fordi den irriterer mig Gevaldig meget Plus vi kan få den lille stik der, hvis den falder derind Det gør den, det gør den Stærkt øh, Så det vi gør, det er, at vi bruger vores to sidste på, tror jeg og selvom endnu en gang kontroversielt, vi har også flere nu, så det er jo fint. Fordi at øh, nogen vil jo nok mene, at man skulle gemme dem. Nej. Har vi den chest? Har vi den chest? Please, please, please. øh oh. oh, Jeg skal altså blive bedre til at lade være med at eksplodere men Jeg skal prøve at tænke på, hvis jeg kunne fange en nede i sådan hul der, på grund af at jeg var mega smart. Og bare gemme chestpladen. Eller chestpladen. Bare chesten bare, ikke? Chesten bare, Bare Jo, chesten. Okay, hvad så der? Bobby her. Jeg kommer og smadrer dig. Ej. Arriba. Hvorfor bruger du ikke de ender på, jeg har set, du har? Men lad please være, for jeg vil gerne have dem, tak oh, hallo, Hallo. mate Hallo, mate Hallo, mate How you doing? Okay Stærkt Og du må også lige dø en gang Nej, hvor fint Dig havde jeg ellers øh, troet bedre ting om, må jeg sige Fordi at du havde allerede dræbt et par stykker Men øh, så kommer jeg lige og er bedst Og det kan man selvfølgelig heller ikke gardere sig mod Hvorfor stakkede de ikke, som de skulle? Nå, øh, Øh, der er en her, der har fået nogle lækre ting, mand. Det var da helt vildt. Øh, ud med dig, ud med dig. Og ud med dig også. Øh, ud med dem her. Wow, drag, okay. Jeg troede lige, hvem, jeg skulle lige til at sige, hvem var det, der kommer flyvende der? Der var ikke nogen, der kom flyvende. Det var bare en drage Hvis jeg dør af den drag, det, er, så bliver jeg meget sur. Men står selvfølgelig også at kigge en anden vej. Det er selvfølgelig også måske lidt, øh, lidt dumt. Kom nu, giv mig nu den, øh, den hjelm, mand. Det er den, jeg vil have, sådan der. Tak. Det er dig, jeg vil have hjælp i. Og hvad har vi her? Ikke noget sådan vanvittigt godt. Kom nu. Shop den set. Det har vi ikke brug for chainmail Sådan der. Der har vi en. Bum. Andet vi skal bruge. Det kunne være. At vi lige skal bruge nogle levels på et eller andet tidspunkt. Og så skal vi have mad nede på hotbaren. Ved du hvad? Jeg, jeg prøver at lade være med at bruge, øh, bruge øh, skjold Jeg synes bare det er irriterende Jeg synes skjold er pisse irriterende Nå Vi har fire ender Så det burde jo være muligt Men han er herinde Og vi gør sådan her sådan, Så hvis han skulle være OPP Så har vi ham i hvert fald Okay Det skulle han i hvert fald ikke være så øh, Vi skal prøve at fange ham Wow shit What the fuck Dragen man Åh, oh, Der var jeg hurtig synes jeg selv Hvis jeg skal sige det Og det skal jeg Fordi der ikke er ikke andre der siger det Det det, det, han sig sig på at dragen, den tager mig ud Det, det vil jeg nok også gøre "Nej, det vil jeg ikke, jeg vil fight Jeg vil kæmpe som en mand, og så vil jeg stille mig ud i siden Så han bare altid kunne tage mig Og det kan han ikke, for jeg klarer den der Ved du hvad, fordi at jeg er i julestemning lige nu Så spiller vi et spil til Ved du hvad, det gør vi sgu Og jeg vil gerne spille spil, men det skal helst være uden drage Please, please, please Det må være til livet af mig igen Nej, ved du hvad, vi tager to spil mere vi tager ikke bare et spil, fordi jeg tænkte, at vi skal spille julemappet igen, men så så jeg, at der var det her map, som er mit yndlingsmap. Så jeg tænkte, at vi tager ikke kun et spil mere da. Det ville de jo være dumt. Tag to spil. Jeg er, jeg er i gavehumør. I får to spil mere. Fire spil i alt. Det er vildt. Det er jo, og prøv at tænke, det kan være at ændre mening. Og måske vi spiller et mere. Det ved jeg ikke. Det finder vi ud af. Sådan er det. Jeg er glad. Jeg er godt humør. Så lad os, øh, lad os udnytte det. Og lad os få spillet en masse Lucky Island. Fordi det er nok mit yndlingsspil. Øh, game mode hedder det vel nok mere. What? Der fik jeg da lige den samme to gange. Jeg skulle lige til at sige. Var det alle gode gange tre? det var det heldigvis ikke. Øh, fordi det havde været bare lidt spild. Hvorfor kan jeg ikke tage det på? Det er lidt mærkeligt. Men øh, vi overlever nok. Nå. Jeg synes Lucky Island er det fedeste game mode lige for tiden. Det er det, jeg har det sjovest med i hvert fald. Så, øh, så det, det, det... Ja. Sådan er det skulle. Sådan er det. Så det får I en masse af. I får også noget med Kova lige om ikke så snart, eller lige om snart, ellers så har det været ude, det tror jeg det har, men I får nok noget med Kova til sig igen, Kova til mig igen på et eller andet tidspunkt. Der var jeg desværre en, der havde været inde i midt og tage de ting, jeg gerne vil have, det er jeg ked af, men øh, sådan er det, åh, oh, hvad fuck, hvad fuck? hvad sker der? Den der, den spasser fuldstændig, sådan der, den spasser fuldstændig banan, den der, okay, og... Er der nogen heroppe? For jeg synes bare, jeg hørte en byg, men det kan selvfølgelig godt være, at det bare var den der. Nej, det var det ikke. Fint. Ved du hvad? Hvis vi skynder os lidt, så kan vi nå at tage ham derud ind i midten, og vi kan gøre, hvad skal vi have lavet, hvad skal vi have lavet, vi skal have lavet, vi skal ikke have lavet chestplate, vi skal ikke have lavet chestplate, det er fedt, vi skal have lavet, øh, måske skal vi have lavet chestplate, Men vi skal have lavet, vi skal have lavet det her, sådan der, bukser, bum, sko, bum, hjelm, bum, sådan der, ikke, vi behøver ikke hjelm, men vi behøver sko og bukser, så det er fint, og så et... Vi, jo, det gør vi. Vi laver, vi, laver, vi, vi, laver en masse, vi laver en masse tools, sådan så vi kan komme hurtigt rundt i alle situationer. For eksempel der kunne det være rart, hvis vi havde haft en axe Det får vi, det skaffer vi. Og øh, sådan der bum, burde det være fint. Burde det ikke det, burde det. Og et svært. <coughs> vi har en pickaxe også, så det er fint. Vi behøver ikke en skovl, tror jeg. Øh, det er selvfølgelig meget rart, hvis man kommer i de situationer, men øh, ej, Det er lige meget. Det er lige meget. Vi finder, vi finder en løsning på det, hvis vi endelig bliver nødt til at grave os ned, så skal vi nok finde en måde at lave en skål på, tror jeg. Nå, fint nok. Vi er klar parat til start og go. Sådan her. Jeg har desværre ikke fået de blokke jeg gerne vil have inde i middags, eller smutjers, eller skrætjers. Jeg vil gerne have haft den, den hvad hedder det, diamond blok, der er derinde, til at starte med. Det irriterer mig lidt, at jeg ikke fik den. Men sådan er det. Sådan er det. Der er, nu er det. Det er den første, der er døde nu. Der er altså gået lang tid, synes jeg. Inden der, er nogen, der plejer altid at være nogen, der dør rimelig hurtigt det var der ikke den her gang, så det er jo lækkert nok. Øh, eller det ved jeg ikke, om det er. Det kan spille lidt længere. Det synes jeg er meget sjovt nu, det her det er mit yndlingsmap, det er det. Så, øh, så det er jeg egentlig meget glad for. Og øh, ham her, han sprintede simpelthen ind i midt. Han gik ikke efter... Wow, halløj. Hallo, Blaze. Øh, han gik simpelthen ikke efter nogen ting her. Det er jo fint nok for mig. Må man sige, wow, øh, den der Blaze der, man, den var bare på vagt. Det må man da sige. Det må man give den. Det må man alligevel give den. Det, har den, øh, det gjorde den alligevel godt. Hvis jeg var endt i et hul her, så havde jeg været meget ked af det fordi jeg havde ikke rigtig nogen måde at komme væk. ah, den ville jeg gerne have haft. Der var ingen måde, jeg kunne få den. Den var ude af mappet. Så skulle jeg flygte først. Det havde jeg ikke tid til. Hvad så? Er der en på? her? Er der en på? Ah, tak. Det var dig derovre. Aha, okay. Bare fordi jeg har overtaget din Er det derfor? Er det derfor? Okay, enderpearls. Så skal vi da måske udfordre ham til en duel. En drabelig duel. Med en, med en vinder kun. Jeg tror, så han mig. Så tæt mig. Ved jeg ikke Vi prøver i hvert fald her Sådan okay, okay Det var rimelig øh, rimelig, rimelig nemt Lidt for nemt Vil nogen måske mene Det var synd for ham Oi What Sharpness 3 Holy pony mand Ved du hvad Der Må jeg Der vil jeg lige samle lidt op der Det samler jeg gerne op for Hold nu op Sharpness 3 Hvor er Sådan der Det ved jeg faktisk ikke om det er bedre Sharpness 3 På et Stensvær Er det bedre end Det må det næsten være Det må det være Det må være bedre end et diamondsvær Må det ikke det det ved jeg ikke, det finder vi ud af. Der er nok nogle af jer derude, som er lidt klogere end mig på det punkt. Og de der to der, de fejler i hvert fald noget ud derovre. Så det kunne godt være, at vi lige skulle prøve at se, om vi kunne gøre noget. Og hvor har vi den? Explosive arrow, -boo der, bum. Halløj. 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 Og sådan der. Og så ved jeg ikke, var der hul i gulvet der? Eller hvordan var det lige? Det så det lidt sjovt ud. Det var der. Det var der. Hvorfor gik jeg? Hvorfor gik jeg med? Hvorfor gik jeg med? kig først. Jeg synes bare også, at det virkede som om, at hun faldt lidt for langt ned. Jeg kunne ikke, lige kunne ikke se ens name tag. <laughs> okay. Jamen, øhm, fair nok. Fair nok. <laughs> så, tabte vi da også lige den. Eller, så tabte vi lige den. Det skulle da også. Vi skulle da også på et eller andet tidspunkt tabe. Det var lidt ærgerligt. En ærgerlig måde at gøre det på, men... Øhm, ah, ved du hvad? Så tager vi sgu to spil mere. tager vi to spil mere. Vi kører fem spil i alt. Og det her det bliver uden Skal vi tage en factory eller skal vi tage en crossroads mere Ved du hvad der kommer en factory mere Jeg ser ikke særlig mange af de her crossroads Så vi tager en crossroad Og så prøver vi altså at se om vi kan lade være med at blive sat så meget under pres Den her gang som vi gjorde sidst Lad os huske at vælge kit i hvert fald Alt andet vil være med ærgerligt øh, og Så skal vi også huske at der er lucky blocks på taget Det gjorde jeg ikke sidst Dem tog jeg ikke der Men øh, de har det jo med at være lidt snede med de her lucky blocks Ved du hvad Lad os lige være lidt hemmelige, øh, når vi går rundt her. Jeg ved ikke, hvor lang tid vi er invisible. Sådan der. Øhm, tænk, hvis man kunne være invisible med armor på. Det ville jo være kongemand. Det ville måske også være lidt OP, men det ville jo være vildt nok at kunne være invisible med, øh, med armor. Ved du Inden villageren der dør, så køber vi lige den der. Dø med dig, villager. Dø med dig. Piss. Piss os. Piss os. Jeg vil gerne have haft ham den anden villager. Ham der. Har jeg ikke lyst til at have ved du hvad, vi prøver bare at smadre de der flagmus der fordi den skal bare dø den flagmus Sådan så den ikke flyver rundt den der, den der witch der Jeg hader når de flyver rundt witchene Ved du hvad? Jeg er ligeglad Op med mig Fuck Okay Oj, blacksmith Blacksmith Ja tak Sådan en der Skulle det være Åh oh, Bukser Du er dyrere end din anden Du er end din ven der Udnytter du at du ikke har nogen konkurrent mere Det er altså tavligt at udnytte den andens død Bare sådan så du kan tjene flere penge Det er fandme ikke i orden du Det er sagt ikke i orden Nå og de der to, de er simpelthen over ved hinanden nu Så det vil sige, at en af dem har ender på os Det skal jeg lige være på vagt overfor. for Skal lige øh, have den her ned i hvert fald så Hvad satan Hvad satan Bobby, du kom her til min ø Spillede langhåret, det gik ikke så godt for dig, hva Øhm Nå, han døde i hvert fald Han troede han skulle herover og tæske mig Det skulle han ikke, og så har han ikke flere ender på os Det er selvfølgelig ærgerligt, nå, vil du være witch Gå med dig, jeg gider dig ikke jeg gider dig simpelthen ikke, sådan er det bare sådan er det Hvad er det du ikke forstår Gå nu med dig Gå nu med dig Kom, gå nu Tak Sådan der øh, Og oh, hvad har vi mere mm, Jeg har ikke noget mm. Jeg har virkelig ikke nogen gode ting lige nu Det irriterer Wow, hvad fuck Det irriterer mig Rigtig meget vil jeg sige øh, Ved du hvad Vi går vi, vi, går Skal vi gå Nej, vi gør sådan her Vi gør som vi plejer Vi gør som vi plejer Det synes jeg er den bedste taktik jeg ville ellers gå Ej, det skulle jeg have gjort. Jeg kunne bare have lavet et iron -sfær. Det er bedre, synes jeg. Eller det er selvfølgelig ikke bedre end et men det... jeg vil hellere have et diamond chestplate. Og så et iron en diamond bukser og diamond... Så, nej, men vi havde, vi, havde, vi havde... Wow, shit, mand. Vi havde et øh, fint chestplate faktisk i forvejen, så det er lige meget. Vi skal bare nøje have ham der chestplate. Gå nu væk med de der flammer der, mand. Det er ikke fordi... Jeg synes virkelig, de er dårlige, de der flammer der. De, de, de er simpelthen for svære at ramme med. Men øh, han gør det sgu meget godt lige der. Og hvor er den arrow, den der? Den vil jeg gerne have. Tak. Hvor er han? Skød han lige en mere? Hvor er han? Hvor er han? Hvor er han henne? Jeg kan ikke se om det er lidt for uroligende vil jeg sige For jeg kan ikke, jeg, at jeg ikke kan se om det, det irriterer mig lidt Og ved du hvad? Sådan der Han blev ramt på vej, vej ned Og dø med dig Dø med dig mate Dø med dig Jeg kan ikke regenerere Det er et problem Det er faktisk et kæmpe problem vil jeg sige øhm, Så det er så spørgsmålet om det er det alligevel Nej, det var det ikke. Fint nok. Okay. Kan Rikken rene nu? Det kan jeg godt. Og han havde Diamond Chestplate. Det er fint. Og havde vi andet, som vi kan bruge til noget her? Umiddelbart ikke. Måske nogle pil? Det ville ikke være dumt i hvert fald. Det havde vi. Sådan der. Halløj. Hej. Med dig. Kan vi ikke ramme? Nej, det kunne vi ikke. Vi flygter. Ikke fordi vi er bange for at gå i kamp. Bestemt ikke. Power 1. Uh. Men øh, vi vil gerne lige have den her. Og. Oh. Hvad så? Der er en over mig, det ved jeg godt Jeg kan fornemme det Nå Dø med dig Dø Nu Bare Oj, der er en usynlig hernede, er det ikke det? Det virker sådan Der er noget her, der er noget her, der ikke stemmer overens Med virkeligheden Der er noget her, der ikke er som det skal være Speed Kan man altid bruge Sådan her Og Guldabler Lækkert Sådan her op med os, op vi går Og der er en herinde Og der kommer vi lige ind Sådan her, nej Sådan her måske Sådan her, kom så Hej, oj shit man Du har godt nok godt gear, holy shit man Okay, men du spammer til gengæld Så det er fint nok, det er dejligt Og lava pocket, oh, Du kan din tracks var Men du har brug for flygte, her for fornemme på det hele Sådan her sådan her, kom så, dø, dø nu Gider du ikke at dø? Så må du selv falde dernede, hvis det er det Jeg ved ikke, hvad er det du vil, seriøst? Åh, oh, du er en skiderik Det er du, det er det, er, det du er oh, Så meget en skiderik var du alligevel heller ikke Oj, og, og den anden er derovre Shit Nice Hvad? Hvad ramte jeg ikke der? Den der Øh, uh, okay Sådan her Lad os lige kigge en gang Ja, jeg vidste du ville skyde efter mig på et eller andet tidspunkt jo. Det var, vi lader dig lige skyde lidt Lad lader dig lige skyde lidt Så gør vi sådan her Mm, det var ikke så smart Det var ikke det jeg ville Jeg ved ikke om folk kunne fornemme det på det hele Oj shit man Det er heller ikke det jeg ville Jeg bliver ved med at lave lort Jeg laver lort i den lige nu Nå Okay øhm, Så gør vi bare sådan her Så Fik du din chance der Stå stille Lav lige baiten med Gør sådan der mhm mm Sådan der Og oh. Kom så Please ikke have flere pile Ham der er typen der bruger alle sine pile Åh oh, tak Okay stærk nok Sådan her Hvad har vi her at gøre godt med En bue mere Ender pearls Ender pearls Lad os bare tage dem ned Åh oh, mange pile Lækkert Sko også Og så havde han også en diamond Eller en iron helmet tror jeg så lad os bare lige få inventoryet godt og grundigt her. Og du er dem der behøver vi heller ikke. Den behøver vi heller ikke. Der behøver vi heller ikke. Kom så. Kom nu med den. De sko der. Speed. Arrow. Oh, så får man speed. Kan man kaste dem på sig selv på en eller anden måde? Det ville være lækker nok. Sådan der. Sådan her. Dø med dig. Dø med dig. Hvorfor kan jeg ikke ramme? Hvorfor, hvad er det, der gør, jeg, at jeg ikke kan ramme? Nu står en bag en væg i hvert fald. Det er en god grund til, at jeg ikke kan ramme. Hej, mate. <laughs> det så han ikke komme. Nå. Ved hvad? Vi skal jo til et spil mere. Så det gør vi, og der finder en factory, så vi lige kan slutte af på julemappet. Yes, yes, du. Nå, men så spiller vi da det her julemap igen. Der er jo to nye ma Oh, shit, man Den, den, den troller mig hver gang, og det har jeg sagt før, og jeg siger det igen. Øhm, det har været to julemaps. Hvad? Det har været to nye maps, hedder det. Øh, I den her episode. Det synes jeg faktisk er, det synes jeg er meget fedt. Jeg synes, de burde lave nye maps lidt oftere. Måske et nyt map hver måned, hver anden måned. Lidt oftere end de gør nu i hvert fald. Fordi det, det er for sjældent. Det er for sjældent, vil jeg sige. Jeg synes, det er, det er, ikke, det er ikke ofte nok, at der kommer nye maps, som, øh, som man kan spille, og man går lidt død i de gamle. Der er selvfølgelig nogle klassikere, som Ruins, synes jeg jo er mega fedt map. Jeg synes bare, det er, jeg synes, det er vanvittigt fedt. Jeg synes, det er fedt, fordi det er sådan forholdsvis småt, og hvis du tør satse, så har du access til en masse diamonds og sådan noget. Jeg synes, det er fedt. Jeg synes, det er godt lavet. Det kan jeg godt lide. Øhm, men ellers så synes jeg faktisk, at de andre, der går man sådan rimelig... Ikke hurtigt død i dem, men man går død i dem. Øh, og det, det, det er lidt ærgerligt, synes jeg. Det er sgu, det, det er sgu lidt ærgerligt. Dem kunne de godt lide lave lidt... Lidt, lidt gøre lidt mere ud af det. Måske har jeg lige fucket det lidt op her. Det har jeg måske. Sådan der. Og så går vi sådan her Jeg tror måske også der er en vej Ja okay behøver slet ikke at bruge alle de blocks der Nå Fint nok vi har den her Og så behøver vi heller ikke særlig mange blocks for at komme ind i midten Ved hvad Skal vi satse? Nej, det skal vi ikke Det skal vi ikke Nu er det sidste spil så satser vi ikke tager vi lige stille og roligt der Og der er også noget om bag på Vi skal lige om at have taget Sådan her Uh her Kan vi lige ramme ham der med en slime? Nej, nej den rører slet ikke langt nok den rører slime af ikke langt nok Okay, det var nok den dårligste joke, jeg har nogensinde lavet Nej, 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 jeg skal ikke være skyld i, at der, at der, er en drag, der spawner. Jeg ved godt, den spawner alligevel på et tidspunkt, men lad os udsætte det så... Ved du hvad? Når den alligevel er afsted, så lad os da slå på lortet. Og håbe den... Det er ikke der, det rører langt væk. Jeg hader seriøst den drag der. Det er helt vildt. Det er... To! Var, var jeg skyld i en mere? upsi jeg troede, at der var spawnet det antal, der ligesom kunne spawnes. Det, det er jeg ked af i Sådan der. Det er jeg ufattelig ked af. Jeg, ja, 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 ja. jeg har muligvis lige spawnet min egen død. Det, det, det er ikke smart. Det skal man lade være med. Er der nogen nu, der er blevet dræbt og dragen? Jeg tror det faktisk ikke. Mm. Jeg tror det ikke. Men. Øh, jeg kunne godt tænke sig, at vi blev første offer. Det skulle. Det, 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 det kunne godt være! Uh, Shit! Okay Øh. Uh, ja, ja Nej, jeg er ikke bange ja, det, det er fint nok Det er sådan Det er, sådan, det er jo Jeg er bare bare en skide grøn gris Men øhm uh, Sådan er det Ja ja, Drage, Det var det hyggeligt at uh, du lige kom på besøg der Skulle det ikke være en anden gang Fordi det håber jeg godt nok ikke der. Uh, sådan der Du kommer lige over til ham der igen Og oh, jeg tager de her ting her Hvis det er okay med jer Fordi så får jeg lige en, en lille smule mere armor Og det har jeg lidt brug for og der er en der, der brænder op Det er en grovfuld, grovfuld, grovfuld død Men øh, nogle gange en død, der åbenbart skal til Og du, min lille ven Du må lige dø Hej, hej Og sådan det Og så har vi lige nogle ABC-klodser her Øh, hvor fanden? Gå nu, drag, gå nu hvorfor, hvorfor vil du ikke bare lade mig være i fred? Vent, nej, nej, nej nej. Har du været en lille, har du været en lille biser? Har du været en lille biser i år? Det tror jeg vist nok, du har der er i hvert fald et eller andet galt med dig. Du gider bare ikke at dø. Du gør ikke. Døde du der? Hvor er du? Døde du nu? Ja, ja, ja. Fint nok. Okay. Der fuckede jeg mig selv lidt op. Gjorde jeg ikke det. Nå, det var bare en kylling Jeg troede lige, der stod en der og bare var klar til at tage imod mig. Det ville også være rimelig nederen. Øh, det kunne man selvfølgelig også gøre. Men øh, det er jeg glad for, at der var nogen, der ikke gjorde det. Her. Og hvorfor er det der hul? Hvorfor er det ikke hele vejen ned? Det er fuldstændig ødelagt. Det ved jeg heller ikke. Og de der drager det, de går fuldstændig amok. De flyver mærkeligt også og sådan noget. Hold nu op. Nå. Fair nok, fair nok. Vi har vi her? Et skjold. Kan det modstå dragen? Fordi så vil det jo være en grund til at tage det på. Ellers er der ikke meget grund til. At... Det er lidt noget lort. Hvad gjorde det? Var det dragen, der lige legede med mig igen? De leger seriøst noget. Øh, Tag fat med mig eller et eller andet. Jeg, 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 har, ikke, jeg har ikke, behov for at tage fat i dem, Ved at sige. Sådan der. Gør lige sådan. Så, skal jeg, så der er der i hvert fald nogen, der skal smadre noget, før de kommer ind til mig. Øh, har jeg ikke levels? Det har jeg måske ikke. Det får jeg. 4 levels. Sådan der. To levels. Er det nok til noget som helst? Er det nok til sharpness i hvert fald? Hvad sker der? Hvad sker der? Hvem slår på mig, mand? Er det dragen hele tiden, eller hvordan er det? Lige det fungerer. Okay, ham det er, han er det. What the fuck? Hvorfor kan jeg ikke slå på ham? Hvorfor kan man ikke... Hvad sker der? Hvorfor kan man ikke slå ham? What? What the fuck? Hvad sker der? A A A H Hvorfor kan jeg ikke slå ham? Det var da vanvittigt Så kan jeg dræbe ham med hans egen pil måske Det er det jeg bliver nødt til Åh, oh, det er mærkeligt det her Jo sådan der Nu kan jeg slå ham Endelig What the fuck Hvad skete der der? Nå Jamen det var da en mærkelig måde at slå af på vi kunne ikke, Så vi kunne ikke slå hinanden Så lige pludselig så kunne vi godt Nå Tusind tak fordi I sidder med næste gang så er det helt fantastisk Husk at like og subscribe Hvis I glæder. har gjort det Og så ses vi Bare til en anden video en anden dag. Husk julekalenderen, øh, som jo kører frem til den 24. Og øh, der er vi jo snart. Så øh, Le Grande finale øh, kommer der. Så, øh, og husk det er lavet om til klokken 6 om morgenen nu. I stedet for klokken 17 om aftenen. Indtil næste gang så må jeg er, det er fantastisk. Og så ses vi bare. Hej Hvis du godt kunne lide videoen og kunne tænke dig at se en, der minder om, så klik det øverste billede over til højre. Men hvis du godt kunne tænke dig at se noget andet inden for Minecraft, så klik det nederste billede over til højre. Og hvis du også skulle være til noget andet end Minecraft, så klik ikonet over til venstre. Det er et link til min second channel. Nu er der også altså travlt, hvis du skal nå at klikke. Klik nu, klik nu!